Hej alle sammen, og velkommen igen. I dag skal vi snakke om energidrik. Jeg har lige en her også. Og der står jeg ikke. I dag er det jo computeren efter en kl. 6 i aften til kl. 9 i morgen. Og for at holde sig vågen, der skal man jo have noget energidrik. Man kan også bare cola, men jeg vil gerne have energidrik. Jeg var lige ved at få overtalt min far til at købe en halv liter. Faktisk en booster. Jeg ved ikke, om man kan få en halv liter af X-ray. Men ja. I skal skrive i kommentaren lige hernede. Hvilken energidrik der er bedst. Jeg har ikke sådan en rigtig smart faktisk kolde booster, så den glæder mig til i aften. X-ray, den havde jeg med sidste gang. Jeg skal ikke have for meget af den, for smager den ikke særlig godt. Jeg skal ikke bare bælge den sådan over. Det tror jeg heller ikke, man skal med den her, men man kan få en i blå og en i rød også. Jeg ved ikke om flere farver, det her den er grøn, den originale, så I skal bare stemme nede i kommentaren, og så skal I tjekke mig, der kommer snart en ny kanal med mig og Lukas. Lukas, der var med før, var fuld. Den er ikke så god, sådan tror jeg, slutter, men ja, der kommer nok en kanal med mig og ham. X-ray eller faktisk Kondi Booster. Stem nu! Og I har faktisk kun indtil mange dage, så lidt lang tid igen. Så skriv en kommentar nede i bunden, hvilken der er bedst. Jeg tager min mobil med til computeroverlægningen, så I kan... Så der filmer jeg også, og så ligger jeg på YouTube. Så det bliver meget hyggeligt derhenne. Vi ses. Hej hej. Nej, der er lige gået, så skulle man. Vi ses. Stem, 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 stem.